Nous vivions une prière, prière le canot. Ta-da, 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 ta-da. Jo, på Vesterbro. Hvor er det jo fra Vesterbro? Byen over 20. Byen over 20 lande i Sjælland. Selvom det er dyre, der bor med. Gå med gips, så det er. Det er Vesterbro. Nu er det jul på Ørslev. Så. Hvad sagde du? Hvad, lille Emil Thorup?